Ej, det er rigtig lang tid siden, jeg gjorde det. Okay. Yes. Kom så. Helt ned hurtigt. Hvad vil jeg gøre, hvis jeg bare er en fucking alkohol? Sådan. Mille! Let's go! Vi er på top. Hvor er din røv? Men dog, hvad er det, jeg ser? Har den billige tøs gemt sig her? Ja! Mille, jeg filmer det! Nej, vent. Ja, der er ikke det, Ulle ikke har. Jo, hun spiller altid på sin guitar. Ja, den er fyldt med strenge. Den koster fucking mange penge. Men... Pas på dig selv og alle andre. Lige må ikke. Det er dig, der har den nu. Ja, jeg har den bare. Du har den. Du slikker mig nogle mærkelige steder på fingeren. Jeg er så tæt på at græde. Jeg har streptokokker. Jeg skal på penicillin i morgen, og hvis jeg ikke kommer til forestillingen på tirsdag, venner, så er det jeres skyld. Så kan det ikke tænke på jer. Klare med bare med lidt musik. Så jeg tænker på ikke på det. Hvis jeg ønsker mig en omelet, ringer jeg på stuepigen. Den serveres med en fin buket, og måske